Vi ved det jo alle sammen, hvis vi skal holde os sunde og raske og fit for fight, så skal vi huske det der med hygiejnen. Og det allerbedste, du kan gøre, både for dig selv, for mig, men også for alle de andre, det er at vaske hænder. Så herfra et godt råd. Håndvask, vejen til god hygiejne. Du kan godt.